Og action. Goddag igen, og velkommen til Morbo TV. Jeg er John, dansk YouTuber, og god fredag, god weekend. Klokken er ved at være 12. Klokken er lige nøjagtigt præcis 12. Jeg har fået uploadet en mega lang video, halv time, hvor jeg lægger det her lægunderlag. Det skal stå, det må ikke være lukket, når det ligger. Det håber jeg, at jeg får gjort. Men der var faktisk et mere af de der Sony DX220 videokameraer til selv brugt. Men han var ikke en nem idé verificeret, så jeg sagt, at hvis han bliver nem idé verificeret, så vil jeg godt købe det måske. Men jeg har altså kun 180 kroner på min bankkonto nu. Men jeg har overført 2.000 kroner i går for min kassekredit. Så jeg må lige sige til ham, at jeg har ikke penge nu, og han får måske først i aften eller på mandag. Så men det tror jeg faktisk, jeg gør. Jeg bliver nødt til at købe de der gode, brugte, billige videokameraer, så jeg har altså et par stykker hele tiden. Sådan at jeg ikke sådan kommer til at stoppe på YouTube, fordi jeg kommer til at miste mit kamera. Jeg kan jo meget nemt tabe det her kamera. Yes, jeg har rendt rundt med det her Canon-kamera i snart 4 år. Det her Canon Ligri af HFR 506. Jeg har altså lavet 6.000 videoer, så jeg synes altså, det er på tide, at det her kamera skal på hylden som minde, som Monko TV. Jeg skal ikke optage det med det. Jeg kunne så måske optage med det nye Sony. DX220, som kommer, så bare så der skal ske noget nyt. Yes, jeg kan ikke optage håndholdt med det her, fordi den larmer så meget, og den her også med pocket skal aktiveres, og jeg skal have sådan en adapterkabel. Det er et USB type C stik. Det skal ind i en mobil med en micro USB stik, som jeg kan skal få skaffet den. Jeg overgår ikke alt det nu, fordi der hele tiden også kommer en ny pakke nu. Det her kan jeg muligvis få til at virke. Der kommer en pakke, der er en pakke nu, som måske har sådan en lille tripod, jeg kan sætte på det her. Det har sådan en lille bordtripod, koster 120-130 kroner. Jeg kan ikke se det, før jeg får det. Så det kommer til at gå sådan lidt langsomt, det er klart. Kan jeg få en lille håndtræk på det her, så skal jeg på YouTube. Jeg skal se, der er overhovedet ikke noget som helst brugermanual til det her. Så jeg skal finde ud af, hvordan jeg sætter batteriet i og SD-kort og lader det op eller andet ting. Jeg vil ikke begynde at pille alt muligt. Der sidder jeg kan åbne den her, og så kan man, er der en skærm. Jeg vil altså ikke begynde at pille den her skærm ud. Jeg kan måske regne ud, at batteriet sidder bag skærmen. Jeg har ikke lyst til at bare pille den ud. Den skærm sidder måske på et eller andet kontakt eller et eller andet der. Jeg kan ikke rigtig se, hvor jeg sådan skal åbne henne. Det er det, jeg må på YouTube og kigge, hvordan man åbner det her. Yes, jeg kommer ikke til at købe mere DJI Osmo. Det siger lidt om deres hele det der, at man kan finde på at sælge kamera til 3.000 kroner uden noget som helst quick start. Den her Osmo Pocket har et quick start guide, og de har ikke engang puttet det kabel på. De kan godt regne ud, at der er altså nogen, der har en mobil med en micro USB. Det er altså dårligt. De har ikke engang givet folk et sådan et billigt kabel med. Sådan et adapterkabel, det vil koste en halv dollars eller sådan noget. De tjener simpelthen så mange penge på det der. Det koster 3.000 kroner, og sådan et lille adapterkabel vil koste dem en halv dollar eller sådan noget. Det er ikke til, jeg ser bare lidt om servicen. De skriver heller ikke noget i Quick, hvis man har micro USB, at man skal... der står intet noget som helst, der står ikke noget med, hvis den ikke passer. At den kun passer en type C. Jeg er da ret sikker på, at der er mange mobiltelefoner, som har sådan en micro USB stik. Yes. Det her er et micro USB stik. Ja, det kan type USB type kan ikke sidde i. Der er nok mange, der har sådan et. Men der er et andet Sony CX220 kamera på vej. Jeg har betalt for det, og jeg har GLS nummer. Jeg har ikke fået nogen besked på min e-mail. Men jeg vil kunne lige gå hen og hente en til pakke inde på postkontoret, hvor jeg henter nu.
Og jeg tror, det er måske sådan et montering til styr. Jeg tror, jeg købte sådan et, til et styr til at sætte en normal kamera på her. Og så har jeg købt et håndtripod til det her. Jeg tror, det er det, der er. Det vil jeg lige hente. Men jeg får så måske to af de der Sony CX20. Ser jeg nogle af de her kameraer til salg? De her Canon Leica HF R506 eller 806. Det er så også nogle, jeg skal købe. Jeg kan se den Canons bundmodel, den hedder R806 nu. Og koster 1800 kroner omkring. Hvis jeg kan se sådan en til 800-900 kroner brugt, så skulle jeg også tænke på at købe dem. Og det skal så være med original kasse og original alting. Yes, jeg vil rejse afsted, og jeg vil rejse over og hente den pakke. Og jeg ved ikke, om jeg skal. Jeg har altså kun 180 kroner på min bankkonto. Så der er ikke så meget, men jeg har også noget pastaslag. Yes, lad os stoppe den video her. Kort.